Denne film indeholder utrolig meget ironi, støtte sprog og før med at se på det indhold. Hvorfor er din studiegruppe den bedste? Altså, min studiegruppe er den bedste, fordi vi bare fungerer så godt sammen. Altså, vores teamwork er perfekt, og alt det kører bare med klat, hver gang vi er sammen. Vores studiegruppe er overhovedet ikke den bedste. Altså, vi arbejder så dårligt sammen, og jeg kan ikke engang lide nogen af dem i min studiegruppe. Og vi klikker jo helt perfekt. Altså, vi er ligesom familie, ikke? Nå, men hvad laver I så her? Ej, vi er i gang med noget virkelig, virkelig spændende. Altså, vi har fået skrevet så mange forskellige ting. Jeg har i hvert fald fået skrevet rigtig, rigtig meget, og jeg er sikker på, at Nana her også er i fuld sving. Hun har lige holdt en lille pause, så hun lige kan... Men det skal der jo også være plads til i en studiegruppe, ikke også? Hvordan trives I indbyrdes? Vi trives faktisk slet ikke. Jeg har ikke lyst til at trives med dem. Så, ja. Vi trives så godt. Ja, vores største udfordring er nok, når vi skal skilles. Det er lige før, der er tårer inden der. Hvad, men skal vi ikke noget til at skrive? Jo. Så vi er først færdige med en time. Ja, vi smutter nu. Okay, det var hyggeligt. Ja, men Helt sikkert. vi ses vel... Ja. Vi ses. Jamen, hvis du skulle vælge et slogan til jeres studiegruppe, hvad ville det så være? Altså, vi er jo så gode, så der er jo så mange at vælge imellem, men en god en vil nok være teamwork makes the dream work. Det gider jeg bare slet ikke. Det er ærligt. Hvorfor være det bedste, når de kan være det bedste af det bedste?